Jeg er her ved demonstrationen i dag, fordi jeg føler, at SU det er vigtigt at prioritere her i vores samfund. Og jeg føler, at det er også noget, der gør os meget danske, og det er en vigtig del af vores samfund. Ja, for at vise, at vi er imod den her form for meget højorienteret politik. Og at det ikke er i orden at spare på vores fremtid, på vores uddannelsessystem. Fordi jeg synes, det er utroligt vigtigt, at unge siger fra, når der er besparelser på noget, der rammer os. Det er både SU'en og uddannelse generelt. Vi ser, det er milliarder af kroner, som der er brugt til at skære ned på uddannelse, hvilket jo kun vil forringe det i sidste ende. Altså, der er færre undervisningstimer og så videre. Jeg synes simpelthen, det er for dårligt, at de bare siger, at vi bare kan arbejde noget mere. Det har man faktisk ikke tid til, når man er studerende. Hvis man har 30 ECTS-point, så ifølge de vejledninger, vi får af SDU, hvor meget vi skal bruge om ugen på vores fag, så skal vi faktisk arbejde 47 timer om ugen på vores fag. Jeg synes ikke, det er fair at bede os om at arbejde ved siden af det. Så kan vi altså ikke bruge de 47 timer, det er meningen, vi skal. Jeg er selv på et studie, hvor vi er rigtig meget på skolen, og vi har rigtig mange timer på skolen, og derfor vil jeg ikke have tid til at kunne tage et arbejde, og derfor vil jeg ikke kunne prioritere at være lige så meget i skolen, som jeg er nu, fordi jeg bruger rigtig meget tid på mit studie, ud over skolen også. Problemet er jo ligesom, at allerede nu er det sådan, at der er rigtig mange, der ikke kan få det til at hænge sammen med SU alene, fordi det er så dyrt at bo i de danske studiebyer. Og jeg har selv lige været ude for at skulle finde en lejlighed, og jeg kan se, at det bliver dyrt alene på de få år, hvor jeg har boet her, at finde et godt sted at bo til en rimelig pris. Så jeg tænker, at vi har egentlig behov for den modsatte udvikling. Jeg synes simpelthen ikke, det er fair, og vi kan jo se på USA, det duer ikke det her, når folk har de her kæmpemæssige studielån. Det er simpelthen for usikkert. Og det giver en virkelig social skæv slagside at lave de her ting. Det kan vi tydeligt se. Hvis jeg kunne sige noget til regeringen, så ville jeg sige, at de skulle prøve at sætte os i vores sko og tænke lidt på, at det ikke bare er penge det hele, men det også handler om kvalitet, og det handler om de unge menneskers fremtid i Danmark.